Noget, der ville gøre det lettere, hvis man skulle flygte, var at være i et åbent fængsel. Fordi i et lukket fængsel er der mere sikkerhed og mere personale. Og hvis du skulle bare have en lille chance, skulle man have et godt ry og have nogle kontakter, der gjorde, man kunne få egen del eller ting til at hjælpe med at flygte ud af fængslet. Men god opførsel i fængsel kan få din straf forkortet eller få hurtigere prøveløsladelse. Den nemmeste måde at bryde ud fra et fængsel er for nogen ude fra fængslet til at gøre arbejdet. Eller bare være lige så god som udbryderkongen Brian Bo Larsen. Grunden til, at jeg skal være på den særlig sikre afdeling, det er jo fordi, at jeg har skubbet den af 21 gange i år. Bare mine sidste to flugter, ikke også, de har kostet mig 2 år i isolation, og den anden 3,5 år i isolation. Jeg har flygtet 21 gange fra lukket fængsler. Og nu har jeg så, efter min sidste lugt, har jeg siddet isoleret et års tid. Indtil videre. Og regner med et par år mere, ikke også? Her er så min seng, og det er sådan en metalseng, jo. Altså, den er boldet ind i væggene, jo. Så den er ikke sådan lige til at fjerne, jo. Førhen, der havde vi jo en almindelig træseng med lameller. Men så var der sådan en gammel flugtkong, som har blevet taget i at bygge nogle stiger nogle gange, ikke? Og så har de fjernet alt det, jo. Så har de fjernet håndtagene også. Fordi der er nogen, der åbenbart engang har gemt noget derinde. Man kan se her, de har taget håndtaget af, så de kan faktisk kigge lige igennem, jo, hvis de kommer ind. Altså, vi kan ikke lukke døren her. Det er fordi, der er på nogle celler, så er der nogen, der har lavet et hulrum inden her, som man kunne tage låset ind, og så har der gemt ting derinde bagved. Men i gang hver anden måned eller noget, så skal jeg flytte selv hele tiden. For de er sikre på, at jeg ikke har gang i et eller andet. Og har tid til at måske grave mig ud, eller jeg ved ikke, hvad de tænker. Så er det jo fjernet køleskabet også, og de andre skaber. Førhen var der også skabslåger, jo, ikke også? Så det må vi ikke engang have nu, fordi nu skal vagterne lige kunne stikke ind, og så kan de se, om der er noget ulovligt.